til den her mørdej, det er noget hvidmel og noget flormelis. Så skal du bruge eventuelt en lille smule vand og et æg og noget koldt smør. Jeg starter lige med at blende mit hvedemel og flormelis ned i min foodprocessor, bare lige for at få det godt blendet sammen. Her har jeg så tilsat smøret, og det skal også bare have lov at blende ud, så det bliver rigtig fint. Det smarte ved den her opskrift er, at man laver det hele i en foodprocessor, og at ved at man ikke rører ved det, så gør det også, at den bliver rigtig sprød, den her mørdej, når man bager den. Fordi at smøret ikke bliver varmet op. Her har jeg så bare lige tilsat ægget, og på det her tidspunkt, hvis nu din dej ikke gider at samle sig, det afhænger lidt af æggets størrelse, men så kan du også godt tilsætte lidt vand. Men min dej samlede sig fint, så det var jo super. For at få opskriften her, så trykker jeg på linket under videoen, og så kommer du ind på min blog og finder opskriften derinde. Nu kan du så lave alle mulige lækre tærter og hvad ved jeg, så det er bare med at komme i gang med det. Vi ses!